I naturfag skal vi kigge på en af de mange mærker, som er på fødevarer. Og for at gøre det, så skal vi lige ind i brugsen. Så nu tager jeg maske på, så jeg kan gå ind og være med, sådan rent coronasikkert. Her er en juice, hvor der står, at den er certificeret for regnskoven. Det er en måde at mærke sin mad på. På en kaffe som den her, der kan man se tre mærker. Der er et økologisk mærke, der er et regnskovsmærke, og der er også et øko fra ikke EU-jordbrug. Så der er mange forskellige mærker på for eksempel kaffe. På en pakke havregryn som det her, er der også rigtig mange mærker. Blandt andet kan vi se nøglehulsmærket her, og vi kan se det danske økomærke. På fisk her kan man se MSC-mærket, som står for Marine Stewardship Council, og også vores nøglehulsmærke. På en skummælk som den her, kan man både se økomærket, dyrevelfærd, nøglehul og det andet økomærke. Så der er mange forskellige mærker på maden. Men det vi skal se på i dag er et helt specielt mærke. Det mærke vi skal se på i dag er det her mærke, Fairtrade-mærket, som for eksempel er på en kaffe som den her.